Som det er blevet sagt, så er det her selvfølgelig en formalitet. Selve aftalen blev indgået i oktober i 19 i Stockholm. Men det er en stor sag, både i princippet og i helt konkret er det en stor sag. 27.000 kvadratkilometer, det er jo Jylland er 29.000 kvadratkilometer, så det er en ikke helt ubetydelig luns af Nordatlanten, som tilføjes Færøerne og kongeriget med den her aftale. Selvom det er en formalitet, så kan formaliteter jo også være vigtige. Det er jo, når man bliver gift, så tager man et brudebillede. Det er jo en formalitet, men det er vigtigt. Når man har vundet i sport, så får man en pokal. Det er en formalitet, men det er vigtigt også. Og nu fejrer vi, at en lang strid er forbi, og det er jo også meget smukt og stort i virkeligheden, at det er sket af diplomatiets vej. Grænsedragninger op gennem tiden er sket efter, at man har brugt krudt og kugler og ikke forhandlinger. Her er det så FN, i regi af FN har har Færøerne og Danmark og Island og Norge forhandlet det her på plads. Det er faktisk set i historiens lys meget stort. Og så er det også lidt stort for mig, at vi i dag anbefaler, at man skal vedtage en færøsk tekst her i tinget. Hvis man læser aftalen, så står den jo på færøsk. Så derfor vil jeg benytte lejligheden til for første gang i de mange år, jeg har været her, at læse lidt op i den aftale, som skal vedtages. Og der står i paragraf 9, Hesen sottmålet for gildet var i parterne her var kunna kun annan skrivlig at her krav til innlenske mannagongter loknar. Gjørder i Stockholm den 30. oktober 2019 og 2 eintøkken av danskon, føreskon, norskon og enskon, og her var alle tekster samme gilder. Åsemi om tolkningene skal enske teksteren settes framom. Fire stjøten Danmarkar kongsrudges, fire stjøten Norges kongsrudges, fire førje landstyre. Det er så det, som skal vedtages. Det er smukt. Tak for ordet.